Skal du have en beautiful hoodie eller en beautiful t-shirt? Så kan du finde den på bedunner.dk. Ej, Emil! Hvad så? Det kan godt være, at du sagde, at du arbejdede med krydstogsskibe og sådan noget engang. Men du fik mig overbevist om, at det var en god idé. Men det der, det er bare overhovedet ikke en god idé. Det er så ikke normalt ting, der sker. Har du set ham der? Ja, han har en flot hat på. Nej, han har ikke en flot hat på. Jo. Nej, for jeg snakker om ham herude. Nå, han har noget fedt hår. Men han ser jo mega giftig ud. Ja, men han er heldigvis på den anden side af vinduet. Emil, jeg vil ikke med på krydstogt det lige. Jeg tror, vi er nødt til at gå. Jeg skal hjem. Jeg skal strikke, tror jeg faktisk. Du kan strikke en ny trøje til mig. Nej, Emil, de er også herude. Jeg har lige strikket en ny trøje til dig. Det har du da faktisk. Kan du ikke lide din beautiful bluse? Jo. Jeg har endda strikket den sådan, så den er firkantet i det ene ærme. Det er faktisk godt tænkt. Ja. Det har jeg behov for. Emil, det her, ja. Det ser enormt giftigt ud. Wow. Hvad har du givet for de her billetter? Jeg fik dem for en 5'er på DBA. Så du har købt en date til mig for 5 kroner på Den Blå Avis? Ja, du ville da have gjort det samme. Nej, fordi jeg er sikker på, at det, som jeg planlægger, vi skal, at det er i orden. Og her, der er zombier. Nå ja, men det er jo ekstra, det er jo bare oplevelse. Vi kommer til at grine det her om 5 år. Nej, jeg kommer ikke til at grine det her, hvis ikke jeg kommer ud herfra, Emil. Så må vi hellere se at komme ud herfra i et stykke. Hvad er det der? Der er containere. Er det et containerskib, du har inviteret mig ud på? Ja, det er jo ikke de dyre rækker. Ej, og der er hugtænder hernede. Er det noget, man betaler ekstra for? Der plejer altså ikke at være hugtænder på et skib. Det synes jeg er lidt mærkeligt. Jamen, det synes jeg nu heller ikke. Jeg synes ikke, jeg har set sådan et skib før. Det kan være, det er et stort dyr, der har bidt hul i skibet. Wow, tror du, det er en blæksprutte? Det tror jeg. Ej, der var en, der faldt ned i blæksprutens mund. Det skal ikke være dig. Nej, jeg er da god. Jeg har da hoppet over. Jeg er da ikke dårlig. Men så der er en bil her. Hvad er alt det her, der ligger ud over det hele, alt det grønne? Det er gift. Du skal i hvert fald ikke røre det. Okay, så det ved du bare. Jamen, det er gift. Det skal du ikke tænke på. Men det kommer fra containerne jo. Hvad er der i de container? Gift. Hvorfor er der gift i containerne? Det ved jeg ikke. Hvad er det for en slags gift? Det er noget, man tager for ikke at blive det. Ej, Emil, det var en dårlig joke. Hvem er ham der? Jeg tror, man kan hoppe på hans hoved. Skal vi prøve? Ja. Men hvad nu, hvis han spiser mig også noget med sit ben? Det er for sent nu. Han spiste dig! Eller måske var du bare dårlig. Du faldt i gift. Det var bilen. Så det var bilen, der sparkede dig i gift, eller hvad? Ja. Hvorfor var du sådan dårlig? Det er heller ikke normalt. Hvad sker der? Du blev spist af hans ben jo. Det var det, jeg var bange for. Men jeg lever jo op igen. Nej, du gør ej. Du har kun 9 liv. Så har jeg kun 7 tilbage. Er du kun død 2 gange? Ja. Er du helt sikker på det? Skal vi derop? Ja. Hvor skal man hoppe fra? Herfra? Ja. I did it. Men vi skal da derned til det der checkpoint dernede, skal vi? Vi kan se checkpointet i hvert fald. Sådan der. Men hvordan kommer man op igen? Åh nej. Man kan måske også gå herover. Ja, det tror jeg, vi skal. Til ham, der skår peger. Ja, det er nok det. Hvad siger han til os? Brug bilen til at komme op på containeren, og så brug lamperne til at komme hen til døren. Okay. Jeg troede også, det var magneter, der hang ned fra loftet. Det er sådan en magnetkran. Hvad sagde han? Lamper? Ja. Det er overhovedet ikke lamper, det der. Man kan altså ikke stå på en lampe, normalt. Jo, det var lige før. Det skulle jeg også lige til at sige. Hvis det er sådan en rigtig massiv en med sådan en jernstang, ikke? Emil, ja. Jeg tror ikke, vi må gå derind, for der står, at det kun er for personale. Men det er fint nok, jeg er personale. Bare kom med. Hvis du har købt billetterne, hvorfor er du så personale? Det er jo derfor, jeg får dem billigt, jo. Der er en kæmpe blæksprutte! Emil? Hvordan? Ja, hvordan? Døde du?
Nej, jeg er ikke hoppet endnu. Nå, det er de andre dør. Emil, hvorfor har du ikke sørget for, at det der ikke sker? Hvorfor skal jeg have skylden for alting? For du har lige sagt, at du var personale her. Ja, men nu er det mit rolle at få dig ud og i en sikker redningsbåd, så nu kommer du med. Hvorfor hopper du hver gang, du snakker? Er det ikke sådan, man gør? Det er ligesom, du er med i Pokémon Game Boy-spil eller sådan noget. Det er faktisk rigtigt. Der kommer sådan en udråbstegn op i toppen af hovedet på mig, og så går jeg bare lige hen til dig. Nej! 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 Død er det sammen. Mit hoved døde. Det gjorde resten af dig vel også? Ja, sport. Kæmpe sport. Men er det fordi, man ikke må hoppe op i loftet? Nå, men du må ikke røre de der lilla. Det gjorde jeg heller ikke. Jeg lover det. Jeg gjorde det ikke. Nej! Emil, lad være med at grine. Du er dårlig. Lad være med at grine, og jeg er ikke dårlig, for det er ikke lava. Kæmpe sport, altså. Hvor er den bedste sted at hoppe over? Er det overhovedet her? Okay, kom der. Så. Og så går jeg der. Ja, sådan. Og så. Sådan. Emil, der godt, er flere af det der. Er det dine søskende? Dine brødre eller sådan noget? Kan de bevæge sig? Det ser da helt vildt ud. Det ligner, de er til sådan en rave party. Og de står og kaster op. Emil, det var slet ikke gift. Det var zombieopkast. Så nu lyver du også for mig. Nej, jeg vidste bare ikke, hvad det var. Men så skal du da ikke... Du siger, du arbejder der, og du siger, det er gift i containerne, og det er gift i noget, man tager for ikke at blive det, og så er det bare slet ikke gift. Jeg stolede på dig. Ja, men det håber jeg stadig, du gør. Nej, aldrig igen. Der plejer altså ikke at være zombier på skibene. Jeg stoler ikke på det. Der plejer heller ikke at være kæmpe sodavand, og kæmpe gummiender, og kæmpe jellyfish. Er det noget, man kan købe på skibet, det her? Hvad skete der der? Hvad skete der? Jeg er væk. Maja blev spist af blæksprutten. Jeg kommer og redder jer alle sammen. Gør det. Åh nej. Ej, det sker bare for tit, det der med, at jeg bliver suget ind i nogens mund. Hold da op. Den har godt nok store tænder, det der. Det ligner da sådan normale tænder. Sådan så der blæksprutter der slet ikke ud, men... Og den har spist smog her. Jeg er ret sikker på, at blæksprutters mund heller ikke sidder på den side af hovedet. Du er ligesom nødt til at finde ud af, at det er en Roblox blæksprut, ikke? Det her. Det er faktisk rigtigt, men det ligner, den har været rigtig god til at børste tænder. Det tror jeg altså ikke er rigtig blæksprut er. Nej, nok ikke. Men måske hvis de har mund på den side af hovedet, så kan det godt være. Måske. Så kan de måske bedre nå. Men... Og så mistænker folk dem ikke for at klø sig i numsen samtidig med, at de børster tænder. Men den har spist smuk her. Hvor er numsen på en blæksprut egentlig? Jamen er den ved siden af munden? Jeg har faktisk ikke tænkt over, at der skal jo være begge dele, men jeg har da altid tænkt, at numsen var der i midten, der imellem armen, ikke? Ja, men det er jo der, munden er. Jeg tror, der er mange forskellige slags blæksprutter. Der går nok langt ind her. Og så er der kun nogle af dem, der har numse, og nogle af dem, der har munden. Det må være sådan, der. Nå, kan vi godt løbe herover? Okay. Ja, og så hvem løber først? Ja, det var ikke dem, så, yes! Så er det lige mig, der kom først, hva'? Ej, hvor er du bare god, hva'? Easy. Hvad er det her? Det... Jeg ved ikke, hvorfor der er sådan en i en blæksprutters mave. Det virker lidt farligt. Det er der altså ikke i virkeligheden, det der. Nej, men det føler jeg nu heller ikke lige, der var. Ja. Det her, det ser sådan ret realistisk inden i et menneskedyr ud. Menneskedyr? Jamen, jeg ved ikke, altså enten menneske eller dyr, et eller andet sted inde i et levende væsen, der ser nok nogenlunde sådan her ud. Jeg tror, det ligner vores ganer, måske. Eller spiserør eller noget. Måske. Det kunne godt være en del af en mave i hvert fald. Tror du, det var spiserør? Måske. Hvad var så alt det andet, vi har været igennem? Det er jo det, der fører ned til maven. Det var en blæksprutter for helvedensbanen. Er det her ikke mavesækken? Vi må da være på vej derned. Åh, nej. Nej, det her, vi er kommet ud. Det er pøllekanalen. Det er pøllekanalen. Vi er kommet forbi mavesækken for længe siden. Og det er en rigtig klam pøllekanal. Der er ikke bare pøller, der er også sovs og ærter. Prøv at se, man bliver suget ud, når man går derned. Ja. Held og lykke til jer.
Åh nej. De er blevet ufede pøllerne. Kom så. Er det godt at løbe langsomt eller baglæns, vil jeg have sagt? Hey! Sådan. Det var faktisk rigtig godt. Det fungerer faktisk utroligt nemt, eller utroligt godt. Så gør vi jeg det. Jeg synes bare, så de andre gjorde det, og så tænkte jeg, det skulle være en rimelig god idé. Det er da en meget fin idé. Der. Nu hvor kommer vi ud igen? Åh nej. Hvordan havner vi her? Hvor blæksprutens numse... Vi har stadig ikke fundet ud af, hvor blæksprutens numse er. Altså, det ville også have været ulækkert, hvis de havde lavet en blæksprutte numse i Roblox. Altså, der var der en pizzamands numse i den sidste escape, vi har spillet. Hvad er det for noget Roblox-spil, du spiller? Det var en Escape the Pizzeria oppe. Og så kommer du ud af numsen på en pizzamand. Ja, han kom til det at spise må mig. Du ikke, unge dame. Nej, skal jeg ved lige det fortælle godt. Dig? De vil meget gerne imellem os. Jeg ved godt, jeg ikke må, men han gjorde ligesom blæksprutten. Han gjorde det der, hvor han sugede mig op i sin mund. Oh. Ja, det er faktisk lidt ulækkert. Prøv lige me too. Det duer altså ikke. Ja. I det 21. århundrede. Jeg føler mig også krænket. Jeg kom til at gå ind i laseren. Det skal man passe på med. Ja. Så får du en laseroperation lige i hovedet. Det behøver det være en operation, bare fordi der er en laser? Ja. Nå, okay. Det er jo fordi, jeg kommer med briller, så jeg tænker på laseroperationer hele tiden. Er det sådan en ting? Tænker man altid på laseroperationer, når man går med briller? Man tænker i hvert fald på laser. Det er ligesom, har du nogensinde set det der gamle tegnefilm X-Men? Hvor der er ham der, hvor der går med briller, og så når han tager brillerne af, så får han laser ud af øjnene. Nej. Så han går altid med briller. Det har jeg ikke set. Jeg tror, okay, vi skal... Det er faktisk rigtigt. Ja, det er meget fint. Husk at åbne døren. Jeg har ikke set X-Men. Det kunne jeg ikke lide. Det var sådan noget drengefjernsyn, og jeg var ikke så meget til drengefjernsyn. Men jeg kunne godt lide Scooby-Doo. Ja, det gjorde... Okay, det er faktisk også en rigtig god en. Mhm. Men så du garanteret sådan noget Totally Spies eller sådan noget. Ja. Det gjorde jeg faktisk også. Hvor jeg kan ikke forstå, hvad vi skulle med den dør der. Men vi skal, der åbner en dør ned i den anden ende, så vi skal forbi laseren igen, hvis du lader være med at slå dig selv ihjel på laseren. Kæmpe hack. Prøv lige at se lige mig, nu er jeg her. What? Igen. Du har jo snydt. Kan du overhovedet komme ud nu? Ja, det håber jeg da. Og ja. Der er nogen, der har glemt at åbne døren, prøv at se. Åh nej. Åh nej. Så må de klare sig selv. Skal vi ikke gå ind og hjælpe? Men hvordan skal vi det? Så kan vi bare sige, det er lige her, du. Du skal gå... Hun har fundet det. Har du også fundet det? De vidste det godt, de gad bare ikke. De troede ikke, de behøvede. Og nu har jeg lige hoppet tilbage mega hurtigt. Hvad laver du inde i den der? Jeg prøvede bare, så man kunne køre den. Skal du nu prøve at bilde mig ind, at du arbejder her igen? Nej, men jeg skulle bare lige se, om den var i orden, om der er nogen, om man havde husket at trække håndbremsen. Men hvordan gjorde du lige det der? Hvad? Kan jeg bare kravle på den der? Jeg er lige pludselig blevet til Spider-Man-man. Spider-Man-man. Kom du lige der og faldt ned i hovedet på mig der? Ja. Jeg hvad faldt for det? Nå, det er næsten sødt. Det er sødt. Det er næsten sødt. Jeg skal slet ikke så højt op og kravle her. Ej. Kan vi ikke lige træde ham over tæerne, så han falder ned? Er der en, der prøver? Ja. Hun dør bare, hvis hun går op i det der bike. Det lykkes bare ikke. Jeg er glad for, at hun tager en fra holdet. Fordi jeg tør ikke tage en fra holdet, så det... Wow. Godt team spirit, du viser mig. Jamen, jeg skal jo ikke... Hvis jeg gør det, så beskylder du mig for at være dårlig. Og det gider hvad jeg bare ikke. Hvad er det egentlig for en underlig skak, vi var inde i der? Skak? Altså, der er jo ikke nogen trapper. Det må man da... Altså, hvordan når man kommer derop, zombierne var der? Jeg tror altså også lidt sådan, at det handler lidt om, at det er kun dem, der arbejder der kender vejen. Og hvis man ikke arbejder der, så skal det bare være sindssygt svært. Hvor gik du egentlig hen? Jeg gik lige ned og bade. Men... Så du Nå, er slet ikke kom, med? Jamen, jeg kommer til at gå videre. Så du går bare uden mig? Jeg glemte, at du var der. Glemte, at jeg var der, mens vi snakkede sammen?
Står du bare her, der, Musen? Leger Titanic? Så er det ligesom, ja, Titanic. Jeg gider... I'm the king of the world! Woohoo! Nej! Hun hoppede ud over. Oh. Ikke stå på kanterne, mand. Det er farligt. Det kan man det dø man ikke. Emil, du kan ikke sige, at du er konge af verden i Titanic. Det kan du ikke. Det kan jeg da godt. Jeg ser da mindst lige så godt ud som ham der, Leonardo DiCaprio. Ja, du har enormt høje tanker om dig selv. Det har du. Ja. Der er ikke noget, der når op på Leonardo DiCaprio i Titanic-tiden, vel? Er der ikke? Ej, jeg ved ikke. Nu synes jeg faktisk, at han ligner lidt en lille dreng, nu hvor jeg tænker over det, ikke? Han ligner en meget lille dreng. Han er meget yngre, end jeg er i dag. Er han? Tror jeg. Er du sikker? Jeg tror ikke, han var meget meget ældre end 18. Hujesus, hvad er det der? Det går nok noget grimt tegnfilmsrøg. Jeg tør ikke gå derud. Jeg bliver her. Oh, jeg står der. Vi bliver her. Kom så, Muse. Du kan godt løbe i vejen. Du skal ikke sige, at jeg skal komme så nu. Stop. Ikke når der kommer brusrøgdamp. Brusrøg. Brusrøgdamp. Nu skal vi op på toppen. Og nu skal vi lave noget sjovt, tror jeg. What? Vi skal grapple. Så har de bare lige en grappling hook, eller hvad? Ja. Njøn. Åh, oh, du gør det først. Oh, hvad gør man? Nej! Hva? Det virker jo slet ikke. Jeg tror kun én kan ad gangen. Og jeg er derovre nu. Så det skal nok blive din tur på et tidspunkt, Emil. Jeg venter spændt. Ja. Der er godt nok også mange efterhånden. Jeg får bare lov til at være den sidste. Vi er bare sådan en kæmpe flok, der bare skal flygte fra det der mega dårlige krydstogtskib, du har fundet. Jamen, ved du hvad? Rejsen var rigtig god lige indtil nu. Der har ikke været nogen rejse indtil nu. Jo, at rejse er at leve, og hvad vi har lever. Hvad har vi lavet på vejen? Ja, vi har sovet. Ja, vi sov i et telt, og det var regnvejr, og teltet var i stykker. Vi sov ikke i et telt, vi sov i en container. Så nu har du også manipuleret med min hukommelse, eller hvad? Ej, lad lige være. I skal ikke tage afsted uden mig. Der er en, der satte sig i hovedet på mig. Sådan. Nu smutter jeg uden jer alle sammen. Jeg sidder på en båd alene. Jamen, det gør jeg også bare så. Jeg gider bare ikke være med på din båd. Det må du bare heller ikke. Du må bare heller ikke være med på min, så. Vi er her! We did it! Vi flygtede fra krydstogtskibet. Og så er vi jo færdige. Vi skal over og have det her badge herovre. Åh. Men Emil. Ja? Jeg bestemmer den næste date.